Lykken er ikke et mål, den er et biprodukt af et vellevet liv. Citatet er fra Eleanor Roosevelt, og det er det, vi skal lege lidt med i dag. Hjertelig velkommen til Pep Talk. I starten af 00'erne, der deltog jeg på rigtig mange af de der sådan når du dine målkurser, hvor vi lærte at sætte os kæmpe mål, der skulle gøre os slankere, rigere, sundere og ja, måske endda lykkeligere. Men virkede det? Gør det også nødvendigvis lykkeligere at nå vores mål? Jeg tror, det er rigtigt, hvad Roosevelt siger i forhold til, at lykken ikke nødvendigvis er et mål, men er et biprodukt af et vellevet liv. Som coach har jeg ofte oplevet, både i mine klienter og også i mit eget liv, at vi lever efter den der, når jeg engang når mit mål, så bliver jeg gladere, lykkeligere, mere succesrig, så bliver alt bare godt. Men for 5 år siden, der læste jeg en bog af en anden god coach ved navn Danielle Laporte, der hedder Desire Map. Og hendes påstand, den var, at vi gør alt for at opnå en bestemt følelse. Så har du for eksempel et mål om at tabe dig 10 kilo, så er det ikke fordi, det betyder så meget, at der står et nyt tal på din badevægt, men fordi du fortæller dig selv en historie om, hvilke følelser det vil give dig at være 10 kilo lettere. Så i stedet for at sige, når jeg engang har tabt mig, så vil jeg føle mig let, sund osv., så vendte Danielle Laporte målsætningsarbejde på hovedet og sagde, hvilke følelser vil du gerne føle? Hvad er du villig til at gøre i dag, der vil være med til at generere den følelse? Den måde at arbejde med mål på virker helt vildt godt for mig, og derfor vil jeg dele metoden med dig i dag. Så lad os smøge ærmerne op og komme i gang med dagens call to action. Lad os starte med at spørge os selv, hvilken følelse vil du gerne føle? Hvad er det, du skal føle for at leve det, vi kan kalde et vellevet liv? Step nummer 1, det er, at du skriver på toppen af et stykke papir, jeg vil gerne føle mig, prik, prik, prik. Og så laver du en god kop kaffe, sætter dig et sted, hvor du har det godt, og så skriver du bare løs. Jeg vil gerne føle mig fri, hjælpsom, sexet, sjov, tryg, ungdomlig osv. osv. Der er ingen begrænsninger, du finder bare på. Og så kommer vi til step nummer 2. Nu ser du nemlig på listen, og så spørger du dig selv, hvis jeg kun måtte vælge 3 af alle de her følelser, som er de 3 vigtigste grundfølelser i mit liv, hvilke 3 skulle det så være? Så kommer vi til step nummer 3. Nu skriver du dine grundfølelser ned på små post-its, og så hænger du dem overalt, så minder du dig selv om dem dagligt. Og det du gør, det er, at du kigger på dine post-its hver dag, og så spørger du, hvad vil jeg gøre i dag for at generere den her følelse, jeg har skrevet ned? Hvis dit mål er for eksempel at tabe dig, fordi du tror, du vil føle dig sexet, hvorfor så ikke generere den følelse allerede i dag? Jeg lover dig, at når du arbejder på den her måde med dine mål og gør dine grundfølelser til det aller vigtigste i dit liv, så kommer målene helt af sig selv. En af mine grundfølelser er vitalitet. Jeg behøver ikke at vente med at føle mig vital, til jeg engang er kommet i mit livs bedste form. Jeg kan generere vitalitet ved at drikke en grøn smoothie allerede i dag, eller hoppe i havnen og tage en kold dukkert. Så skal målet at komme i mit livs bedste form, det skal nok komme, men jeg behøver ikke at presse mig selv til at nå det. Det eneste vi har, det er nuet. Så skab de følelser lige nu, og ikke først når du har nået et bestemt mål. Når du har lavet dagens øvelse, vil du kunne sige et rungende ja, og et kæmpe ja, det er så sandt, til lykken er ikke et mål. Den er et biprodukt af et vellevet liv. Hvis du ikke kunne nå at skrive det hele ned i dag, og du godt kunne tænke dig at se episoderne af Pep Talk, så kan du gå ind på kanal1.dk, og tusind tak, fordi du så med.